Come on. Ja, det kan være. Ja. Ikke umiddelbart. Det kan være, jeg kunne prøve at lægge det i en beholder inden for dem. Så kan det være, at de vil have den om aftenen. Eller... Oh, yeah. Jeg ved ikke. Det ser ikke ud til, at de lige er interesseret lige nu i hvert fald. Det kan være, de undersøger det, når de keder. Ja, det kan godt være. Jeg har bare lige sådan nogle, der var vokset for store hjemme i haven. Okay. Nej, Mila.
havl. Bare stå og kig ind til den. Ja, det er en havl. Er du fint? Det er Mia. Mødt 4 hunde nu. Ja, hunde. Ja. Store hunde eller små? To små og to store. Nej, det er ikke råbrød, Sabrin. Ikke Sabrin, Mumtaz. Det er sten, som vi skal med hjem til vuggestuen og male på. Vi skal til afsted. Vi skal snart frokost. Elias. Hej, hej. Ja, vi kan gå herned en dag. Hvis du kan gå herned og have en hel dag hernede. Ja! Hvad er det? Hej! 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 Ved hvad, vi bliver nødt til at gå nu, for vi skal altså hjem til frokost. Vi skal hjem spise. Hjem i vuggestuen. Så kan du lige have fingrene med ud. Hvordan skal du også gå den dag i Elias? Nej. Kæmpe. Så går vi hjem og går. Åh, du er stærk, er det? Ej, du kan godt komme og hjælpe med sådan noget. Det var godt. Det var spændende det her. Men vi skal hjem og spise. Så tager vi bare trillebørn frem næste gang også. Så gerne vil køre med den. Så kan I få en tur i trillebørn. Ja. Hej, Milo. Så.
No.
Mira. Thank you.
Jo, men ja. Milo. Milo.